Hej med jer. Mit navn er Rasmus Byriel Andersen, og i denne videoguide, der vil jeg vise, hvordan man lægger noget ud på YouTube. Den app, vi bruger her, den hedder YouTube Capture, og jeg viser lige, hvor man hiver den ned. Det gør man selvfølgelig ind i App Store, så jeg trykker på App Store, og så trykker jeg på søg nede i bunden, højre hjørne. Og så skriver jeg YouTube, og så ligger den her, Capture. Jeg har hivet ned en gang før, så derfor er der en sky, men I trykker på gratis og installerer. Og så begynder den at hive ned. Man trykker på hjemmeskærmen, og så går vi ud her, og så ser vi, at den er ved at blive installeret her på hjemmeskærmen. Nu er YouTube Capture færdig med at blive downloadet, og nu trykker vi på den, for nu vil vi gerne ind og lege med den. Her der skal vi så logge ind, og som vi gjorde tidligere, der har vi oprettet en Google-konto, og den logger vi bare ind med her. Trykker log ind. Her der kan den huske mit login, så det kan godt være, at det ser anderledes ud her. Så jeg trykker på den her, der er her. Men I skal nok bare skrive jeres Google login, og så kommer I ind på det samme, som jeg er ved nu. Her der spørger den, hvilken navn der skal være på ens kanal. Og man kan så vælge, om man vil være med til at oprette en Google Plus konto, for det bliver man nødt til. Man kan trykke annullere herop, hvis man ikke har lyst til det. Så det gør jeg. Jeg trykker annullere, fordi jeg har ikke lyst til at oprette en Google Plus konto lige nu. Google Plus, det er Googles svar på Facebook, så det skal vi ikke lige nu. Jeg trykker annullere, og så trykker jeg på næste. Og her der er bare lige sådan nogle små informationer omkring selve appen. Jeg trykker næste igen, og næste, og udfør. Her kan man så se mit kamera, og den står allerede roterer for at begynde. Og jeg tror, det har noget med at gøre, at hvis man gerne skal optage, så er det bedst at optage i landscape mode. Altså ikke portræt, men på når det ligger ned. Så tror jeg, at filmen bliver bedre. Nemmere at vise. Jeg optager en lille film, hvis det er det. Så jeg trykker på den røde knap, og så optager vi lidt her, la la la, fine billeder, og så trykker jeg igen på den røde knap, og her der står der så, fortsat med at optage flere, eller redigere og upload, og jeg siger redigere og upload. Her der kan man trække for at beskære nede i bunden, hvis man ikke lige vil have start med, at man vil starte her, eller man vil kun have noget af det med. Men jeg vil gerne have det hele med. Så jeg siger sådan her. Man kan tilføje noget musik, hvis man har lyst til det, op i hjørnet her. Men det har jeg ikke lyst til i det her tilfælde. Så jeg trykker på pilen i højre hjørne. Så indtaster jeg titlen. Jeg lægger den lige sådan. Nej, så man gør sådan her. Tur på... Den skal vi lige ind i. Tur på Tobi. Det var ikke rigtigt. Tobis værelse. Ja. Og så her i venstre side, der er det her med, at man kan offentliggøre. Man kan sige, jeg vil gerne offentliggøre, det betyder, at alle kan se den. Jeg kan også sige ikke offentlig, så er det kun dem, der får linket her, der kan se det. Eller privat, så er det kun mig selv. Jeg vil gerne offentliggøre, det gør jeg ikke så meget. Og så trykker jeg på upload op i højre hjørne, og så skal man sige, brug mit navn. Så det bliver vi nødt til. Vi siger opret profil. Det er de åbenbart lavet om. For i starten kunne man faktisk godt undgå det her, at man skal ind omkring Google Plus konto. Men det bliver vi lige nødt til at gøre. Færdig. Så det tog ikke så lang tid, men det er værd at vide, at
at man nu har man også en Google Plus konto, og det betyder at man kan jo selvfølgelig vælge at bruge den, som man har lyst til. Altså jeg vælger ikke, jeg bruger ikke min Google Plus konto. Men nu trykker jeg her på den her. Og så siger jeg lige upload igen, fordi nu har jeg fået oprettet den der Google Plus konto. Vi laver lige en film mere, så vi kan se, hvordan det ser ud rigtigt. Nu er den lagt op, men jeg går lige tilbage igen. Og så siger jeg, nu prøver jeg lige igen her. Jeg roterer, det vil den gerne have, før man filmer. Trykker på optag. Og så siger vi, lalalala. Ej, hvor er det fint. Og så trykker vi igen på den røde. Og så trykker jeg her op i højre hjørne igen. Jeg er tilfreds, jeg trykker videre. Jeg skriver lidt til den her. Håber på, at keyboardet kommer. Det gør den der. Test. Og så siger jeg upload. Nu gør den det automatisk. Sådan skal det gerne se ud. Og man ikke skal ind omkring Google+. For nu har du jo oprettet Google+. Sådan. Og så når man trykker på den i gang, så kan man se YouTube-linket her, som man selvfølgelig kan sende til ens venner eller bekendte, eller dem, man har lyst til at dele det med. Jeg trykker på send videre på ikonet her, og så kan jeg faktisk se den på YouTube nu, eller jeg kan kopiere, eller jeg kan sende det en e-mail, eller jeg kan sende det som en besked, hvis det er en iPhone, jeg har. Jeg siger e-mail. Og så siger jeg, nu sender jeg bare den her til min anden mail. Det kan være hvem som helst. Og så siger jeg, så er linket i her. Så når jeg så sender den nu, så kan mine venner gå ind og se min YouTube-video. Så kan jeg sende. Og så er den sendt til mig. Det er, hvordan man lægger en film op på YouTube med hjælp af YouTube Capture. Jeg håber, at det var brugbart. Kan I have en rigtig god dag. Hej hej.